Himmelske Far, nu beder vi om, at du vil åbne disse ord for os og give hver enkelt af os netop det, vi har brug for at høre i dag. Amen. Ja, vi er nået til sidste søndag i Helligtrekongertiden. Helligtrekongertiden, som er åbenbaringstiden af kirkeåret. Det er her efter julens begivenheder, at vi får nogle tekster, som kaster lys over, hvem var det barn, der blev født julenat? Hvad er hans ærne i verden? Og hvad betyder det for os? Næste søndag, der starter nedtællingen mod påske. Der har vi Septuaginta, søndag den 70. dag før påsken. Og så har vi altså teksten her, som er Jesu indledning til påskeugen, hvor han starter med at sige, timen er kommet, da menneskesønnen skal herliggøres. Der har altså været en nedtælling i gang, og nu er timen kommet. Allerede i kapitel 2 i Johannes evangeliet, der siger Jesus til Maria, min time er endnu ikke kommet. Og en gang til i Johannes evangeliet, så står der, at hans time var endnu ikke kommet. Men nu siger Jesus altså selv, nu er timen kommet. Han følger en ganske bestemt guddommelig plan. Og det har han gjort gennem hele sit livsløb. Det skal han gøre lige til det sidste. Nu sker det, som må ske for, at Guds plan kan gå i opfyldelse. Timen er kommet. Så har teksten jo noget meget underligt, og det er, at pludselig lyder der en stemme fra himlen, som nævner ordet herliggørelse. Jeg har herliggjort dit navn, og jeg vil af dig herliggøre det. Jeg er ved at være en halvgammel mand. Jeg har holdt mange gudstjenester i årenes løb. Jeg har aldrig oplevet en afbrydelse fra himlen, hvor der pludselig lyder en stemme, hvor Guds stemme taler sådan direkte fra himlen. Det kunne jo ellers være lidt spændende. Jeg tror, det kunne få folk til at vågne op. Der kunne være lidt pres og omtale ved det, hvis midt under en gudstjeneste i Milby, så lød en stemme direkte fra himlen. Men det er faktisk undtagelsen. Jeg har hørt om mange mærkværdigheder, der er sket i kristens sammenhæng i nyere tid. Men jeg har faktisk ikke lige hørt om en stemme fra himlen, som taler til forsamlingen. Det sker jo også kun ganske undtagelsesvis i Jesu liv, i forbindelse med Jesu dåb. Dette er Guds søn. I forbindelse med forklarelsen på bjerget, den tekst, som vi har i første tekstrække sidste søndag efter Helligtrekonger, der hører vi også stemmen fra himlen sige, denne er min elskede søn, hør ham. Og så har vi det her, hvor at en stemme fra himlen bryder ind med det nøgleord i teksten, herliggørelse. Jeg har herliggjort dit navn, og jeg vil af dig herliggøre det. Folkeskaren, de hører det også. Nogle tænker, det er et naturfænomen. Andre tænker, det er et eller andet overnaturligt. Det er en eller anden engel, der taler fra himlen. Og så er det disciplene,
som er klar over, ud fra deres kendskab til Jesus, det var Guds egen røst, der lød. Så fortæller Jesus lidt om, hvad det vil sige, at timen er kommet, og at han skal herliggøres. Han skal ophøjes fra jorden, siger han. Og det er jo egentlig et lidt mærkeligt udtryk. Paulus bruger det i Filipperbrevet i forbindelse med Jesu opstandelse og himmelfart, at Gud har ophøjet Jesus og givet ham navnet over alle navne. Og det kan vi på en eller anden måde forstå. Jesu opstandelse og himmelfart, det er hans ophøjelse til himlen. Men her bruger Jesus udtrykket ophøjelse på en anden måde, end disciplene de har forestillet sig. De har nok tænkt på en ophøjelse i forbindelse med en kongekroning, at han skulle løftes og bæres i hæder, eller ophøjes på en tronstol, sådan som datidens konger og kejser havde for skik. Men teksten siger, at menneskesøn skulle ophøjes. Det betegnede den måde, hvor han skulle dø. Og det vil sige, at Jesu herliggørelse og Jesu ophøjelse, det er noget, der sker ved, at han bliver klynget op på et kors, synligt fornedret og dømt og udstillet i al sin hjælpeløshed og lidelse. Det er tekstens budskab, og det er det, som vi skal gå nærmere ind på i dag. Når at vi virkelig skal have åbenbart for os, hvem Jesus er og hvad han betyder, så må vi altså have påskebegivenheden tænkt med. Vi kan ikke nøjes med det, at han gjorde vand til vin, at han gik på vandet, og de forskellige tekster, vi har haft i helligtrekongetiden. Men vi må også have den begivenhed med, som Jesus taler om her i dag. Anledning til, at Jesus siger det her, det er, at disciplen Andreas, han har mødt nogle grækere, som gerne vil se Jesus, og så står der, han fører dem til Jesus. Det er ikke meget, at vi hører om Andreas, men hver gang vi hører om Andreas, så fører han nogle mennesker til Jesus. Og det er jo egentlig ikke helt tosset at kunne sige om en disciple, at han er en, der fører mennesker til Jesus. Og så er det, at Jesus i det, at nogle grækere gerne vil se ham, der ser han ligesom tegnet på den kommende tidsalder, hvor det evangeliet skal forkyndes. Ikke bare for jøder, men også for hedninger over hele verden. Nu går der dom over denne verden. Nu skal denne verdens fyrste kastes ud. Nu skal evangeliet forkyndes over hele jorden. Og Jesus skal drage mennesker af alle folkeslag ind i sit rige, sådan at hans hus kan blive fuldt. Nu skal der gå dom og denne verden, og denne verdens fyrste, skal kastes ud. Hvor som helst evangeliet forkyndes i hele verden denne søndag, så må Satan vige. Han er magtesløs i mødet med Guds ord. Et ord ham nu kan fælde, siger Grundtvig i en af sine salmer. Og det er jo sådan, det er. Og alt i hele verden, hvor evangeliet forkyndes, der trænger Satans rige tilbage, der sejrer Guds rige, fordi at gennem Jesu herliggørelse, hans korsdød, der har Jesus afvæbnet magterne og myndighederne
i den åndelige verden, da han har afvæbnet verdens fyrste, og da han muliggjort, at evangeliet kunne forkyndes for alle, med henblik på, at ud af alle folkeslag, så skulle der være mennesker, som kom til tro på ham. Også her i vores lille afkrog af verden. Så taler Jesus om sin død med et billede, som i hvert fald nogen af os forstår. Om hvedekornet, som lægges i jorden og dør for at blive til en ny plante. Og når mange hvedekorn lægges i jorden og dør, så bliver der en hel kornmark. Det er det nogen af os, som har forstand på, fordi vi er foranværende landmænd. Det er jo egentlig en besynderlig ordning, at bønderne har 5% af al god korn. Det bruger man som sædekorn. Det sås i jorden. Men det er fordi, at bønderne de har jo en vis erfaring. De ved, at hvis de gør det på en rette årstid, på en rette måde, så dør kornet, men samtidig bliver det til en helt ny plante, som bærer mange frø. Og det siger Jesus, det er et billede på det, som skal ske gennem hans død. Gennem det, så skal det blive til liv for mange. Sådan som profeten Esajas taler om, at efter sin død, så skal han dele sit bytte med mange. Med mægtige skal han dele sit bytte. At det, at Jesus dør, det skal blive til liv, til evigt liv for rigtig mange. Jesus bruger et andet billede et sted. Han bruger billedet med en fødende kvinde. Når en kvinde skal føde, så sørger hun, så frygter hun, så gør det ondt. Men når det er overstået, så glemmer hun sine trængsler af glæde og det barn, der er født til verden. Jeg har en god ven, som siger, at det er vildt overdrevet, det gør så ondt, det med en fødsel. Jeg ved ikke, hvor han ved det fra. Det har jeg ikke rigtig blandet mig i, men selve billedet gennem smerte til glæde, det er altså det, som også nogen her i forsamlingen har en fornemmelse af, hvad det går ud på. Og så hvedekornets lov, gennem død, der kan det, der starte et helt nyt liv. Det er et mønster, som er gennemgående for de bibelske skrifter. Det starter helt i starten. Kain slog sin bror Abel ihjel, og det var ligesom et forvarsel på det store brødremord i historien, der skete, da menneskeheden slog Jesus ihjel. Både jøder og hedninger rottede sig sammen, fordi at de ville af med Jesus, men den handling, den blev til liv for mange. Så var der i Gamle Testamente Josef, som brødrene også ville slå ihjel, men som de endte med at smide i en brønd og senere sælge som slave. Men det, at de gjorde denne onde handling mod Josef, det førte til, at han kom til Egypten, blev den næst mægtigste mand i den daværende verden, og reddede tusindvis af mennesker, dengang hungersnøden satte ind. I tænkte ondt om mig, men Gud tænkte at vende det til det gode. Og sådan fortsatte det gennem Gamle Testamentets historie, både i Mosebøgerne og i de profetiske skrifter. Og det er det, som også Esajas siger om Messias, at han skal gå gennem lidelse til herlighed. Og da Jesus udlægger
Gamle Testamente for Emmaus vandrende, så er det netop det, der er overskriften, gennem lidelse til herlighed. Jeg læste engang en beretning om en amerikaner, som hedder Dick Dorsett, som døde ved en forfærdelig drukneulykke, kun 50 år gammel. Og det var altså helt tilbage i 1956, 65 år siden. Så det var en gang tilbage i forrige årtusind, det årstal, hvor jeg selv blev født. Dick Dorsett, han var ude at sejle med nogle unge mennesker. Han havde flere årtier arbejdet med unge mennesker i New York, og har gjort et stort arbejde der. Så var han på en sejltur, og så pludselig blæser det op, og der kommer en voldsom vind og voldsomme bølger, og midt i det kaos, der opstår, så er der en ung pige på 14-15 år, som bliver skyllet over bord af en bølge, og hun forsvinder i det oprørte vand, og Dick Dorsett, han springer over bord, og han leder efter pigen, og kan ikke finde hende, men bliver ved, og til sidst så finder han hende, og så får han hende bukseret ind til båden, og får hende løftet op, så der er nogle hænder, der griber hende, og hun bliver reddet. Men der er hans kræfter fuldstændig brugt op, og han forsvinder i bølgerne, og de bliver leder efter ham, men de kan ikke finde ham. Det stod i New York Times, hele den historie, og så var overskriften, han døde, mens han løftede en anden op. Det har for mig sådan været et billede på den større sammenhæng, som også Dick Dorsett levede efter. Han havde brugt hele sit voksne liv på at arbejde blandt narkomaner og folk, der var gået til bunds i New York. Han har startet en bevægelse, som faktisk nåede til Skandinavien, som hedder Fakkelbærerne. Jeg ved faktisk ikke helt, om de eksisterer i dag, men det gør de i hvert fald i visse dele af verden. Og det, som han gjorde i forbindelse med sin død, det var egentlig det, som hele hans liv gik ud på. Han brugte tid og kræfter og alt, hvad han havde i sig, på at hjælpe unge mennesker. Og den gang, at han så kom ud for den her forfærdelige situation, så ofrer han sit eget liv for at redde en anden. Det var et mønster, som stammer fra hans tro og hans overgivelse til en anden. Det er jo egentlig et mønster, som på en eller anden måde afspejler Jesu eget liv. Alt, hvad Jesus gjorde, det gjorde han for os. Det gjorde han for sin samtid, og det gjorde han for alle mennesker, for hele verden. Og derfor så betyder det, at hele hans liv er en herliggørelse. Det vil sige en afsløring af, hvad hans navn og gerning står for. Jeg har herliggjort dit navn, og jeg vil af dig herliggøre det. Nu starter påskeugen, og det handler så resten af Johannes evangeliet om, hvordan Jesus rider ind i Jerusalem palmesøndag, hvordan han underviser folkeskaren, hvordan han forrådes, tages til fange, lider, kommer igennem de mange forhør, overgives til korsfæstelse og lider en offentlig død, mens han er ophøjet fra jorden, ophøjet på korset. Og det ultimative offer,
det er det, som åbner himlen. Det er det, som fjerner skylden. Og det er det, som muliggør, at evangeliet kan forkyndes, for at vi gennem det budskab kan få et fast fundament i liv og i død og i evighed, fordi at det budskab, det holder, det bærer gennem alt det, som sker. Jesus taler her om sin egen forestående død, men han taler også om, at hans disciple skal følge ham. Og han bruger nogle meget dramatiske ord og siger, at den, som hader sit liv i denne verden, skal vinde det. Og den, der mister sit liv, skal få det tilbage. Betydningen af hade og elske i den sammenhæng, det er jo det med at tilsidesætte sit eget liv for andre. Men selv om vi hører det på den måde, så er det jo en dramatisk måde at skildre det at være disciple på. Men det er altså også en pointe, som kommer frem i dagens tekst. Nogle gange så kører vores liv jo på det jævne. Nogle gange så skinner solen, nogle gange har vi medgang, og der har vi ligesom styr på vores liv og vores hverdag. Andre gange så støder vi på vores egen hjælpeløshed. Det kan være i livets hverdag, det kan være nogle store begivenheder, arbejdsløshed eller sygdom, eller vores nærmestes sygdom, nogle mennesker i vores omgangskreds, som ikke længere tror på Jesus, og andre ting, hvor vi bare er fuldstændig hjælpeløse. Så erfarer vi hvedekornets lov i vores eget liv. Mest tydeligt, så erfarer vi det, når vi skal dø. Det er jo på en eller anden måde en udleverethed til den ultimative hjælpeløshed. Nu kan vi ikke mere. Nu holder vores krop pludselig eller gradvis op med at fungere. Nu er vi lige så nøgen og hjælpeløse, som da vi blev født til verden. Men når vi på den måde i følgeskab med Jesus overgives til hjælpeløshedens lov, så betyder det, at vores død det bliver til liv og herliggørelse. Vores død bliver en forfremmelse, en overgang til herligheden. Og alt det, som vi møder af modgang, af trængsler, af lidelse i vores menneskeliv, det er med til at skabe den hjælpeløshed i os, som gør, at vi kan modtage det, som Jesus står for. Paulus, han priser sig lykkelig, fordi han er retfærdiggjort af tro, og derved har fred med Gud. Og det kan vi jo godt forstå. Men så fortsætter han, at han priser sig lykkelig over sine trængsler. Og den modgang, som han oplever, den priser han sig lykkelig over, fordi at netop mødet med den ultimative hjælpeløshed, det tvinger ham til at være afhængig af en anden på en måde, sådan at det fører til liv, til evigt liv for os. Det er ikke sådan, vi normalt i dag i vores kultur tænker om lidelse og modgang. Der er det noget, der skal hurtigst muligt overstået, og det er noget, som på en eller anden måde forties eller kan terapeutisk behandles i vores samfund. Men i Bibelen, der har modgang og lidelse og død altså det positive perspektiv, at
gennem det, så fører Gud os til herlighed. Det er blandt andet det, som Kingo synger om i en salme, som jeg vil slutte med at citere. Aldrig er jeg uden våde, aldrig dog for uden noget. Altid har jeg suk og ved, altid kan jeg Jesus se. Altid trykker mine synder, altid Jesu hjælp tilskynder. Altid er jeg ud i tvang, altid er jeg fuldt af sang. Nu i sorgrig, nu i glæde, nu i fald og nu i sæde. Ofte fuld af stor uro, altid fuld af Jesu tro. Så sorg til glæde længet, så drikken mig iskænket. Bisk og sød i livets skål, sådan er mit levnes mål. Men, o Jesus, jeg vil græde, hjælp du til at troens glæde, og synd og sorgrig må altid overvægten få. Amen. Lad os bede. Lov og tak og evig ære vær dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Trøst og styrk du, vor Gud, alle dem, som er syge, eller som har mistet en af deres kære. Vær med din nådige hjælp hos os, når vi tvivler eller anfægtet og står os bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke, også på dette sted. Velsign os hver gang vi samles om dit ord, det Guds tjeneste, eller i bibelkredse, eller hvor det skal være. Vi beder om, at dit ord må holde os i live, at det må være lyset i vores liv, være det, der leder vores skridt, og det, som fører os hjem til de evige boliger. Vi beder for din kirke, ud over dette land og ud over jorden. Vi beder for de kristne, som forfølges for deres tro. Vi beder for dit ejendomsfolk Israel, at din frelse også må nå til dem. Vi beder for de steder, hvor evangeliet har vanskelige vilkår, både i vores land og forskellige andre steder i verden. Vi beder om, at evangeliet må bære rige frugter, også hos os og i vores folk, sådan at dit rige må komme i herlighed. Velsign og bevar vor dronning og hendes familie, og velsign alle familier rundt omkring i vores land. Giv os alle det, som vi har brug for i dag. Lad dit rige komme til os med fred og glæde og evig herlighed. Amen. Lad os med apostlene tilønske hinanden, og så var Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle. Amen.